Velkommen til denne tekniske guide om Dyson HS. Vi er Kelatos Informatika, specialister i teknisk reparation. Vi henter din enhed hjemme hos dig, udfører en gratis diagnose og sender dig et tilbud, før vi reparerer. Ingen opkald, ingen ture. Vi holder til på Calle Joaquin Maria Lopez, 26, Madrid. Bekvemt, gennemsigtigt og professionelt. Link i beskronerivelsen. I dag skal vi se på et almindeligt problem med Dyson HS, hvor den ikke blæser luft. Dette kan skyldes en tilstoppet motor eller en defekt ventilator. Hvis problemet ikke løses hurtigt, kan det føre til yderligere skader på enheden, som kan være dyrere at reparere. Lad os komme i gang med reparationen. Du får brug for nogle værktøjer, herunder en stjernes kronerugetrækker, en lille flad S-kronerugetrækker, en pincet og lidt rengøringsmiddel. Sørg også for at have en ny ventilator eller motor ved hånden, hvis det viser sig at være nødvendigt. Først skal vi åbne din Dyson HS sikkert. Start med at fjerne S-kroneruerne på bagsiden af enheden ved hjælp af stjernes kronerugetrækkeren. Vær forsigtig, når du fjerner S-kroneruerne, så de ikke falder ned i enheden. Når S-kroneruerne er fjernet, kan du forsigtigt løfte bagsiden af enheden af. Når du har åbnet enheden, skal du se nærmere på motoren og ventilatoren. Hvis ventilatoren er beskadiget eller tilstoppet, kan det være grunden til, at din Dyson ikke blæser luft. For at lokalisere problemet skal du fjerne ventilatoren ved at S-kroneruge de små S-kroneruer af, der holder den på plads. Husk at tage billeder undervejs, så du kan sætte det hele sammen igen. Hvis det på dette tidspunkt føles for kompliceret, så husk at vi hos Kelatos henter din enhed hjemme og sender den repareret tilbage til dig. Når ventilatoren er fjernet, kan du rengøre den med lidt rengøringsmiddel og en klud for at fjerne støv og snavs. Hvis ventilatoren er defekt, skal du udskifte den med en ny, som du har forberedt. Efter at have installeret den nye ventilator, skal du S-kroneruge den fast igen. Sørg for, at alle S-kroneruer sidder ordentligt. Når det er gjort, skal du lukke enheden ved at sætte bagsiden på plads og S-kroneruge S-kroneruerne igen. Sørg for, at alt sidder rigtigt, så der ikke er nogen løse dele. For at sikronere, at din Dyson HS fungerer korrekt, kan du tænde den og teste den, før du pakker den væk. Hvis du ønsker at undgå, at dette problem opstår igen, er det en god idé at rengøre din Dyson regelmæssigt og kontrollere ventilatoren for snavs og blokeringer. Husk at lade enheden køle af, før du opbevarer den. Hvis du ikke vil risikere at beskadige din enhed, så henter vi hos Kelatos den op, reparerer den og leverer den hjem til dig overalt i Danmark. Link i beskronerivelsen.